Super mange gange tillykke til Brønshøj Boldklub herfra TV Bella. Og vi er allerede begyndt at glæde os til den kommende sæson, hvor Brønshøj jo skal spille i første division. Sæsonen starter allerede om 6 uger, og her fra TV Bella, der vil vi også være klar til at følge Brønshøj i første division. Og med klip fra ugens kampe, så vil jeg sige tak fra her fra TV Bella for i dag, og på gensyn. Thank you.